Jeg er et lille mirakel. Jeg er i en købmand mellem Brovst og Fjerritslev i en by, der hedder Bonderup, i Jammerbugt Kommune her i Nordjylland. Købmanden den lukkede egentlig for 7 år siden her i byen, men borgerforeningen fandt ud af, at det er simpelthen nødvendigt at have en købmand for at modvirke fraflytninger, for at de ældre de har noget et sted, de kan købe ind. Så borgerforeningen her for 1,5 år siden, de tog kontakt til Råd og Dåd, som er en socialøkonomisk virksomhed, en del af Skovskovmodellen, og sammen med dem, der lavede de et samarbejde, hvor en håndfuld frivillige og 6 mennesker med særlige behov har været med til at genskabe den her købmand. Og måden man gør det på er, at de her 6 mennesker, som måske ikke kan følge med i tempoet på det almindelige arbejdsmarked, men som kan gøre en rigtig, rigtig stor nytte her i forretningen, de bliver ansat med et lille tilskud, som man så bruger til at ansætte købmanden, og sammen med det lille overskud, som butikken har. Og på den måde så lykkes det faktisk at genskabe købmanden. Og det har en stor positiv indflydelse, for eksempel på, at man kan leje lejligheder ud i byen, hvor man pludselig kan sige, at det er også tæt på en købmand. Som ordfører for socialpolitik og mønsterbrydning og udvikling af landdistrikterne, der oplever jeg det her som et mirakel. Det er både lykkes at genskabe en købmand, der gør, at det er lettere at leje lejlighederne ud i byen, og det er blevet et samlingssted. Og samtidig bruger man den socialøkonomiske model både til at sikre, at mennesker med særlige behov, som normalt ikke kan få fat på arbejdsmarkedet, gør en super meget gavn her i byens samlingssted. Og samtidig jamen, så sikrer man, at byen får et sted, hvor man igen kan købe ind, og hvor man kommer og hænger ud. Så det her det er endnu en af de ting fra Nordjylland, som vi i Alternativ håber, vi kan tage med til Folketinget, fordi det her det er jo noget, der vi kunne bruges over hele landet.